Hvad så der? Det er mig, skal stråden, det kører her. Og vi står tidligt op. Fordi i dag, der er der simpelthen gode priser på sørgevandet. Så dem tænker jeg da lige, vi skal få solgt. Vi har nogle stykker i siloen, og vi har en hel lastbil fuld. Så det er et par gode penge. Og så tænker jeg, for de penge, der skal vi købe Mark 17. Hvorfor er den der sådan en mærkelig farve? Hvorfor sådan? Og se. Det var da godt nok ikke det, jeg bedte om, så. Nå. Det kan være, vi skal starte den forfra på et eller andet tidspunkt. Nej, men det var ikke det, jeg vil sige. Det, jeg vil sige, det er, at jeg tænker på at købe Mark 17. Og købe den af mig til, at jeg skal i stedet for at lege den. Eller sælge den der, behold den der i leje, og så købe en man til, sådan så jeg har to. Så jeg har sådan en kæmpe stor mark. Så det, jeg tænker, vi får solgt. Og vi får købt Mark 17, pladet de to, tre, fire marker sammen, eller hvad det nu er. Og så kigger vi på pengene i forhold til en ny majtasker. Lad os bare komme i gang. Og så skal vi bare hen og sælge, og jeg kan se prisen, den er god. Der hvor den plejer at være god på sojabønder. Så jeg tænker bare, vi ses derhenne. Så nærmer vi os simpelthen, og jeg regner med at få omkring 180.000, eller hvor meget det nu er for sådan en trailer fuld. Så det er en god bunke penge. Bare lige få, tænker jeg. Det er sådan faktisk okay. Så det er faktisk helt okay. Jeg ved ikke mere, men altså. Det er faktisk helt okay. Ja, næsten 180.000. Jeg tænker bare, at vi kører hjem og henter et læs til. Og jeg kan så regne ud med den mængde sojabønner, vi har tilbage i siloen her. Så får vi lige godt omkring det halve af, hvad vi fik sidste gang. Så det er god små 90.000. Og godt små 85.000. Lige ned i lommen, så vi har 633.960 euro. Det var da ikke helt dårligt, vel? Ej, det tænkte jeg nok. Jeg tænker bare, at vi ses derhjemme og finder ud af, hvad vi skal bruge vores penge til. Og nu når vi er på farmen igen, så tænker jeg, at Mark 17, den er sgu vores. Så, ja, det er den der. Det er vores land nu. Og nu når Mark 17 er vores, så tænker jeg, at jeg vil hente en plov og pløje to marker sammen. For at få det maksimale udbytte. Så jeg tænker, at jeg kommer og henter en plov nu. Og så har jeg simpelthen fået hentet ploven og er på vej hjem med den. Og jeg tænkte, altså, det er noget større stykke, end vi skal pløje en sidste gang. Så jeg tænkte, hvorfor ikke prøve at låne en større plov? Det eneste, jeg er lidt bekymret for, det er, at den siger, at den kræver 300 hestekræfter. Den traktor, jeg kører i nu, den har kun 200. Så det bliver faktisk spændende at se, om det kommer til at gå, eller om det ikke kommer til at gå. Men altså, vi håber selvfølgelig på det bedste. Så vi siger X, unfold plov, og så tænker jeg bare, vi går i gang. Og jeg vil sige, når jeg lige har kørt den bane, så vil jeg gerne skrive under på, at den her traktor med 200 heste, det var måske ikke helt nok. Så jeg tænker, hvorfor ikke prøve at lege en lidt større traktor? Altså, det kan da ikke gå helt galt. Eller? Eller kan det? Det håber jeg i hvert fald ikke. Jeg tænker, at jeg kører ned, kører en bane til, og så kører vi op, låner en ny traktor. Og ja, der lige kan man tænke om, jeg prøver ikke at lege en ny traktor. Den her, den har næsten 300, den har 280. Så jeg kan da bare lige sætte såmaskinen af, fordi den er lige færdig med at så. Og så kan jeg simpelthen bruge den til at trække plogen. Så nu håber vi, det kommer til at virke sådan nogenlunde. At 280 hestekræfter, det er sådan nok. Ellers så er det i hvert fald ikke så sjovt at være mig længere. Så må vi altså op og lege en ny traktor, men altså, det var lidt træls, hvis vi bare kunne bruge den her. Så vi håber på det bedste.
Puha. Hold op. Hold nu op. Det tog lang tid. Det tog virkelig lang tid. Men nu ligner det simpelthen også, at alle de her marker, de hænger sammen. Så. Jeg tænker, skal vi prøve at sidde noget, og så kigger vi på det, når det er sået. Sådan så vi kan se kortet, og vi kan prøve at kigge på, at der er noget, der gror. Så tænker bare, at vi klipper til, at der er sået noget på alle markerne. Hold nu op. Det tog virkelig lang tid at så og sprøjte og gøde. Altså, hold nu op. Jeg tror, mens der er gået en time, måske halvanden siden, jeg blev færdig med at pløje, og jeg sagde, vi ses, eller der er gået nogle afgrøder. Det er der så nu. Og prøv lige at kigge en kæmpe gigantisk mark, vi har fået skabt os. Jeg tror seriøst, vi har den største mark på hele banen. Altså, det tror jeg. Jeg tror ikke, der er nogen af de andre marker, der er større. Altså jo, hvis man pløjer de her tre sammen, men altså fire, så... Men altså, de er jo ikke pløjet sammen. Mine er. Det er jo en stor mark. Nej, i hvert fald. Jeg synes, den er stor. Det tager mega lang tid. Så enten så skal vi til at lege noget udstyr, eller også så skal vi til at virkelig tjene nogle penge på det her, hvilket vi nok også kommer til. Men så skal vi bruge dem på at købe noget nyt og bedre og større udstyr. For hold op. Det tog lang tid. Men ved I hvad? Jeg tror ikke, jeg har mere for den her video. Så jeg tænker, vi ses til kæmpe høst i næste video. Og så har jeg ikke mere at sige, end vi ses i min næste video. Hej hej.